Velkommen til øvelse 2. Nu skal du tage de 5 kunder, som du vurderer, der er vigtigst lige nu. Prøv så at skrive, hvilke aktiviteter du vil søsætte, som er investeringer i, at jeres relation bliver styrket. Og hvis den er kørt lidt af sporet, hvordan vil du få den tilbage på sporet? Så hvilke aktiviteter vil du gøre over for hver enkelt af dine 5 vigtigste kunder?